Velkommen til Newspeaks ultrakorte nyheder, dem du sjældent eller aldrig hører i den mediestøttede etablerede presse. Jeg hedder Jeppe Juhl. Vi starter i Tyskland, hvor problemerne for kansler Merkel stiger støt. 10.000vis af tyskere går i stigende grad på gaden og protesterer højlydt mod deres kansler. Polariseringen i Tyskland er ved at eskalere ud af kontrol på grund af Merkels asyl- og indvandringspolitik. Dansk presse, ja, de er tavse. I Frankrig, nærmere betegnet ud fra byen Calais, har der været regulære kampe mellem politi og hundredvis af unge migranter. Sammenstødet fandt sted i den 5.000 mennesker store såkaldte jungleby, efter at fransk politi var sat til at rydde byen ovenpå en veritabel by af forbrydelser mod lokale franskmænd og mod lastbilchauffører, udført af uhørt aggressive unge migrantmænd. Østrig har netop vedtaget Vesteuropas skrappeste asylstramninger, langt mere gennemgribende end Danmarks. Samtidig udtaler landets kansler Werner Faymann, at hvis Merkel bærer flygtningen fra Grækenland, ja, så kan hun hente dem selv. Det strømmer ind med meldinger om voldtægter på asylcentre over hele Europa. Det vil være en underdrivelse at kalde det for en voldtægtsepidemi. Det er faktisk langt værre og ganske uhyggeligt. Og så er det jo kommet frem, at 500 palæstinenser nu har mistet deres job i den israelske SodaStream-koncern, efter at selskabet er blevet tvunget til at flytte en af deres fabrikker fra Judæa og Samaria, det omstridte territorium, nogen kalder Vestbredden, på grund af internationalt boykot, orkestreret af den dybt antisemitiske BDS-bevægelse. Med venner som BDS, hvem har så egentlig brug for fjender? I det vanvittige Sverige sang man forleden nationalsangen Du gamle, du frier på arabisk og på hebraisk, under Melodikampriet i mangfoldighedens navn. Ja, man tror, det er løgn, men det er det ikke. Og mens vi er ved Sverige, den australske pendant til nyhedsformatet 60 Minutes havde denne uge tv-hold i Stockholm for at rapportere om integration og indvandring i Sverige. TV-holdet gik på trods af politiets advarsler ind i en no-go-zone og blev gennemtæsket. Man kan formode, at reportagen bliver en anelse kritisk, men det kommer den almindelige svensker naturligvis aldrig til at høre om, da de toneomgivende medier end ikke har nævnt overfaldet i en bisætning. I Ungarn har premierminister Viktor Orbán højtidligt svoret fra parlamentets talerstol, at Ungarn aldrig vil være med til at ødelægge deres genoprejste land ved at sværge til multikulturalismen. Noget Orbán i øvrigt har til fælles med stort set samtlige statsledere fra den gamle Østblok. Wonder why? Må det ikke være, fordi de lærte totalitarismens lektie på den hårde måde, og til tilsyneladende ikke har den store lyst til at genopleve det. Mens det brager løs i Europa, har vi i Danmark travlt med langt mere alvorlige ting. En fremragende minister er blevet tvunget væk i et partitaktisk opgør i Blå Blok, og en dansk islamkritiker, Lars Hedegaard, vil i morgen fredag måske blive dømt for at nævne navnet på den islamist, der forsøgte at skyde ham på klodshold. Jo hej, for det går. Sidst, men ikke mindst, så er det ved at være slut med Danmarks officielle besøg i diktaturstaten, det wahhabitiske Saudi-Arabien. Måske kronprinsen og den altid grinende udenrigsminister Christian Jensen fik nogle gode råd om, hvordan man kommer systemkritikere, homoseksuelle hekse og ateister til livs, da de kørte forbi Chop-Chop-pladsen i Riyadh. Det kan jo være. Du har set Newspeaks korte nyheder, og al dokumentation for det, jeg har fortalt, kan findes på vores app eller på vores YouTube-kanal. Jeg hedder Jeppe Juhl. Gud bevarer Danmark, men ikke den mediestøttede presse.